Ej, jeg har puttet alt for meget på. Der vil bare lige højt klart ind. Du skal også være godt her, skal du ikke? Nej. Skal man ikke blinde det sådan? Nej, jeg må jo spørge. Det kunne lidt over. Vi skal så meget lade tjerne. Jeg synes også, jeg får lige huske, du snart skal konfirmeres, ikke også? Helt hen i, eller ind til Ejle. Du kan ikke lade holde sådan der. Der banker. Hvem har en terning? Jeg har en terning. Ja, Stefan, din terning. Du er fat i min hår her. Det kommer til at gå fucking ondt. Bare prøv nu, Ejdi. Jeg tør, så lang tid tager det. 3, 2, 1. Ja, det gjorde lidt ondt her. Philip, vi kan spille i dag. Ja, det gør. Er det ondt, mor? Det gør. Må jeg prøve? Nej! Hvorfor? Du kan prøve på dine egne ben. Nej. Du må... Det går ondt. Må jeg prøve på dig? Det er så hyggeligt, Tristan. Det gør fucking... Nej, Tristan. Jo, lad mig lige prøve. Okay, men så tager vi også dit andet ben. Det skal være hernede fra, du Det skal være dernede fra, skat. Du skal jo have... Ej, Tristan, prøv lige at tage det sidste der. Det går fucking ondt, Ja, jo. men jeg skal ligesom putte det over, fordi det er blevet for tungt. Det er dig igen, skat.